er en mønt. Der er sgu da en mønt. Lad os fange mønten. Ja. Jeg tager den først. Der er den. Ja, jeg fik den. Nej, jeg fik den. Nej. Jeg har 128 mønter. Jeg har 8. Jeg har 8 mønter. Jeg slår også notifikationer fra, for jeg gider ikke det her mere. Så, nu er det slået fra. Built from Git, exclusively from the creators of coins. Free today and always. Terms and conditions apply.